God aften. Dagen er 20:07. Jeg ligger lige kigger lidt på nyheder. Jeg er på Danmarks Radio. Jeg skal nok tænde noget lys. Så bliver der lys. Det er en lille coronavirus video. Fordi positiv procenten, den er jo helt godnat, jo. Den er 26,5 næsten. Men det er jo fordi, vi har haft den der storm, 26-46, det er unormalt også, fordi de der antal af test, der er jo nærmest halvdelen. Ja, der er jo op på over 230-240.000, når de testede, men det var på grund af stormen, der har været lukket. Alt muligt, det er jo så mandag i dag, min førtidspension er kommet. Men antal indlagt er jo stadig, kan du se. Nu er der over 1000 indlagt, ja. Nu er der over 61% der har fået tredje stik snart. Nu er der under 200. Første stik, 17 er der desværre døde. Så der dør altså rigtig mange hver måned nu. Dør altså 600-800 mennesker. 20 om dagen i snit, jamen det er altså 600 mennesker. Men det er jo fordi antallet, for eksempel nu i morgen, der bliver testet 230.000, jamen så falder det der positiv procent nok jo ret meget jo. Så man synes, men det er også nu, faktisk nu måske. Måske her klokken 19 her. Der er de der coronavirus-restriktioner, de er stoppet. Eller det her er ved midnat, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald fra i morgen, ikke? For i midnat er de der coronavirus-restriktioner stoppet. Og vi ser globalt. Nu vil jeg læse ind nu her. Der er rimelig køligt i min stue efterhånden. Det er fordi vi er nede på frysepunktet, lidt under frysepunktet. Det bliver ikke koldere, det er ikke sådan, det bliver 10 grader frost de næste mange dage. Jeg har ikke min varme på endnu, men jeg har de der varmerør. Prøv lige at se her. Ikke det der, men det kan man selvfølgelig også kigge. Det er USA. Det er bare rødt det hele snart. Det hele er bare rødt. Man kan se, det er der også, det her, der bor flest mennesker. Så bor der flest mennesker på vestkysten ved Californien her. Det er så midtvesten, der bor mindst. Det er det område, der bor flest mennesker i USA, jo. Men det er det, jeg tænkte på. Prøv at se kurven her. Den er ved at ramme de 25 millioner. Du kan også se, at antal døde har taget ordentlig hop af. Ordentlig hop. Den er oppe på over 100.000. Det skal ikke undre mig, at den kommer op på det også. Antal døde i USA stiger altså også. Hvis jeg plejer bare at sende, sætte op verdenskortet sådan her. Så kan man se det meste af verden. Man kan også godt se døde på 28 dage er gået op. Det har været under 200.000. Ikke så lang tid siden. Og det har været nede på 38.000 døde i USA per 28. dag. Den er så op på 56.000 nu. Den kan nok stige helt op til 100.000 desværre. I Italien er det 300 om dagen der dør. Og rigtig mange, der dør også nu, og over 200 om dagen i Frankrig. Så hvad man kan se, globalt i hvert fald kommer ordentligt, og det ser i hvert fald ikke godt ud. Og den der smitte stiger voldsomt. Vi går hurtigt mod 5,7 millioner, mod de 7 millioner. Men det rigtige tal kan jo være mange gange større. Vi er ved at runde 10 milliarder. Det der tal, det er nok også de til over 100 millioner snart, 100 millioner smittetilfælde hver 28. dag. Og det der heroppe, det er jo det tal for alle to år her. Men det skulle bare lige være en kort video. Jeg er lidt træt i dag, og jeg vil bare ligge og glo på Netflix, som jeg ligger og gør her. Klokken halv otte. Men jeg fik min førtidspension, og min regning bliver trukket i morgen. Jeg fik uventet 300 kroner tilbage i min forsikring, så i stedet for at have 500, så har jeg 800 tilbage. Og så har jeg et par 100 tilbage af min førtidspension, nej, min
YouTube-penge. Så de næste 14 dage gør jeg ikke noget. De næste 14 dage, så lægger jeg bare og hygger mig og læser til Netflix og sådan noget. Jeg køber ikke noget som helst. Men jeg vil hoppe seng nu.